Det er meget vigtigt, så det er ikke spild af tid at blive her. Jeg ligger jo og kører hele landet rundt i øjeblikket og holder i den forbindelse en tale i de byer, jeg kommer igennem. Og det gør jeg, fordi at da landet lukkede ned under corona, der kunne vi jo se, hvordan vores grundlovssikrede rettigheder var. Man gik bare ind på minkavlernes ejendom uden en dommerkendelse og slagtede alle mink. Og selvom alle jurister sagde, at det var klart et brud på grundloven, så er der ikke nogen, der kom for domstolen. Det er da lidt trist, når nu at det er så klokkeklart en overtrædelse af grundloven. Men svaret på, hvorfor der ikke er nogen, der er kommet for domstolen, skal jo nok desværre også findes i grundloven. Grundlovens paragraf 12 siger nemlig, at kongen er rigets øverste myndighed og udøver sin magt igennem ministerne. Og Mette Frederiksen var jo bare en minister, nemlig en statsminister. Så hun har jo bare gjort sådan, som den, der var konge, bad hende om. Og den, der var konge på det tidspunkt, ja, det var jo dronning Margrethe, der fik kongemagten i 1972, jævnfør grundlovens paragraf 2. Så det er faktisk dronningen, der har overtrådt grundloven. Det er dronningen, der har beordret minkene slagtet, og det er dronningen, der lukkede landet ned og gik direkte på tv og forklarede os alle sammen, hvor vigtigt hendes ulovlige projekt var. Men det er jo ikke så godt, for grundlovens paragraf 8 siger jo, at betingelsen for overhovedet at have kongemagten i det her land, det er jo, at man lover, at man vil overholde grundloven, og det kunne hun jo åbenbart ikke finde ud af. Så må ikke, at det er grunden til, at hun er gået af før tid, for hun har jo hele tiden sagt, at hun vil blive der lige til det sidste. Men det kan man jo ikke, hvis man ikke kan overholde det løfte, der følger med jobbet. Så alle de rettigheder, vi går og tror, vi har, dem havde minkavlerne så ikke. Men vi bilder os ind, at der er jo en deling af magten, og så kan det da i hvert fald ikke være korrupt. Men er der nu også en deling af magten? Hvis vi lige ser på grundloven en gang, så starter den paragraf, der skulle være magtdeling, den starter med, at kongen og Folketinget i forening laver lovene. Og hvordan foregår det så? Ja, der skal vi se på paragraf 17 stykke 2. Der står, at alle love og vigtige regeringsforanstaltninger forhandles i statsrådet. Læg mærke til, at jeg sagde i statsrådet og ikke i Folketinget. I Folketinget, der kan politikerne stemme, og de kan komme med politiske tilkendegivelser, men det hele, det ordnes i statsrådet. Og hvordan kan man så gøre det? Ja, forklaringen på det er faktisk også meget enkelt. Når vi går til valg og stemmer, så skal der være et flertal i Folketinget, der udpeger en kongelig undersøger. Og læg mærke til det, det er faktisk det eneste politikerne, de kan udpege, det er en kongelig undersøger. De kan ikke udpege en minister eller noget. De kan kun udpege en kongelig undersøger. Men det betyder så også, at når man danner regeringen efterfølgende, så vil der være, som regel altid være et flertal bag regeringen. Det kan jo selvfølgelig smutte, hvis man danner en regering, hvor ikke alle de partier, der har været med til at pege på den kongelige undersøger, får en ministerpost. For det er som bekendt kun via grundlovens paragraf 12, at kongen har magten over politikerne, nemlig ministerne, hvor der står, at han udøver sin magt igennem ministerne. Og det betyder jo så, at hvis man danner sådan en mindretalsregering, så kan det ske, at kongen kommer i undertal, og nogen laver en lov, som kongen faktisk ikke kan lide. Men så har han jo den mulighed, at han kan lade være med at underskrive. Og så vil nogen jo sige, at hvis kongen ikke underskriver, så bliver der altså ballade. Men det gør der faktisk ikke, for hvis kongen ikke underskriver, så kommer der bare til at stå i avisen, at regeringen nægter at følge Folketingets flertal. Og det er sket en hel del gange. Og på et tidspunkt, der skete det så ofte, at Enhedslisten ville lave et lovforslag om, at det skulle være ulovligt for regeringen ikke at følge Folketingets flertal. Men det sagde juristerne i Folketinget, at sådan et forslag kan man slet ikke stille på grund af grundlovens paragraf 22. Og grundlovens paragraf 22 siger, at hvis ikke et lovforslag er underskrevet inden 30 dage, jamen så bortfalder det automatisk. Så det betyder jo, at juristerne i Folketinget siger, at når vi får den nyhed om, at regeringen ikke vil følge Folketingets flertal, så det der i realiteten er sket, er, at kongen ikke vil skrive under. Så det der med, at kongen ikke skriver under, det har faktisk hele tiden været fuldt legalt. Da vi fik den første grundlov i 1849, der sad Frederik den 7. slet ikke i statsrådet. Så den eneste mulighed, han havde for at undgå, at politikerne lavede en lov, han ikke kunne lide, det var netop ved ikke at underskrive.
Desværre er der jo så sket det, efterhånden, som man har ændret grundloven op igennem tiden, så har kongen fået mere og mere magt, og påskekrisen er faktisk ikke nogen undtagelse. Dem, der siger, at Christian den 10. han fik en vink med en vognstang, der havde fyret Zahles, de har åbenbart ikke undersøgt, hvad der skete med grundloven efterfølgende. For man går ind og ændrer på den paragraf, der hedder, at kongen ansætter og afskediger sine ministre. Den bliver til kongen ansætter og afskediger statsministeren og de øvrige ministre, og det var for at vise os alle sammen, at fyringen af Zahles var fuldstændig lovlig. Og fyringen af Zahles var faktisk også lovlig, for da man ændrede grundloven i 1915, der ændrede man den øverste politiske ansvarlige fra at hedde konseils præsident til at blive statsminister. Og i det øjeblik, at Zahles han blev minister, så faldt han jo ind under paragrafen om, at kongen ansætter og afskediger sine ministre, og derfor var fyringen af Zahles fuldstændig lovlig. Der kom så bare det problem, at grundloven fra 1915, den giver ikke bare mulighed for, at man kan danne en ny regering. I hvert fald ikke, medmindre man skal stemme om en ny grundlov. Og derfor så sker der det i 1920, at vi får en ny grundlov, for ellers så kunne man simpelthen ikke danne en ny regering. Men det betyder så også, at da man ændrede grundloven i 1953, der får man paragraf 32 stykke 2 til, som siger, at kongen kan til enhver tid udskrive valg. Så det smarte med den paragraf, det er, at der står i dag, at hvis kongen udskriver valg, så skal statsministeren gå på talerstolen og sige, at han har gjort det. Og det kan få ret mange til at tro, at statsminister kan udskrive valg i tid og utid. Men det kan de faktisk ikke, og vi har da også haft nogle statsminister, der er gået af, uden at de kunne udskrive valg, nemlig Poul Schlüter og Anker Jørgensen. Og det er fordi, at en statsminister kan kun udskrive valg efter paragraf 32 stykke 3, hvor der står, at det påhviler statsministeren at udskrive valg, når valgperioden udløber. Og det er det eneste, en statsminister kan udskrive valg på. Men ændringerne i 1953 var faktisk ret smarte, fordi man går også ind og ændrer på, eller tilføjer paragraf 41 stykke 4, som siger, at hvis der er udskrevet valg, jamen så bortfalder alle de lovforslag, der ikke er endelig vedtaget. Og dermed så får kongen faktisk endnu mere regeringsmulighed, fordi nu har han 2 muligheder for at undgå, at politikerne kan lave en lov, han ikke vil have. Og den ene, det er den gamle kendte med ikke at underskrive, og den anden, det er så den nye mulighed fra 1953 og frem, hvor han bare skal skynde sig at udskrive valg, inden politikerne endelig har vedtaget det forslag, han ikke kunne lide. Så det er kongemagt i virkeligheden, og dem, der siger, at kongens magt kun er formel, jamen de har ikke engang givet sig den tid at slå ordet formel op i en ordbog. Formel betyder forma, eller som reglerne er, og reglerne det er grundloven, og grundloven giver kongen al magten. Så det, at kongen har al magten, kan I øvrigt også se på rigsarkivet.dk. Der kan I gå ind og se statsrådets forhandlinger, og der kan I se, at hver gang kongen har godkendt et punkt, jamen så går man videre til næste punkt på dagsordenen. Der er slet ikke nogen afstemning imellem ministerne, fordi ministernes holdning er komplet ligegyldig. Ministerne har så at sige ingen politisk indflydelse overhovedet, og det, at politikerne overhovedet ikke har politisk indflydelse, det kan vi også se i grundlovens paragraf 18. Grundlovens paragraf 18 siger, at hvis kongen er forhindret i at holde statsrådsmøde, så kan ministerne holde ministerrådsmøde under statsministerens forsæde, og så skal de til protokollen angive deres synspunkter, og så skal den her protokol forelægges for kongen, der så bestemmer, om han kan godkende det, ministerne er nået frem til, eller om han vil have sagen for et nyt statsrådsmøde. Så hele den her procedure, den viser jo tydeligt, at ministerne overhovedet ikke kan træffe en eneste beslutning, heller ikke engang selvom kongen ikke er til stede, som kongen ikke efterfølgende kan lave op. Og derfor så har ministerne overhovedet ikke noget som helst, der skulle have sagt, og det har vi faktisk heller ikke, for vi kan kun stemme på de politikere, som kongen bestemmer over. Så går vi videre med magtens tredeling, som den sjovt nok kalder paragrafen, så står der faktisk, at kongen også har magten, nemlig den udøvende magt, og det vil sige, at der kan jo i hvert fald ikke være en tredeling. Den udøvende magt, jamen det er virksomheder, der udøver magten med loven i hånden, og de er kendetegnet ved, at de bruger en kongekrone som logo. Det er sådan noget som skat, ministerier, styrelser, politi og militær. Altså alle de virksomheder, der bruger kongekronen som logo, det er kongens virksomheder, som kongen bestemmer over. Og det var derfor, at kongehuset modsatte sig, at landevejskronerne brugte kongekronen,
for de ville ikke have, at der skulle skabes tvivl om, hvorvidt at det var en kongelig virksomhed eller ej. Til den sidste del af magtens tredeling, der kunne man godt tro, at kongen ikke har noget med det at gøre, for der står der bare, at domstolene dømmer. Men ser vi så på domstolenes logo, ja, så er der sørme også en kongekrone på, og det betyder jo, at det er en kongelig virksomhed, som kongen bestemmer over. Og det var derfor, at domstolene lukkede ned under hele det der coronacirkus. For hele det cirkus der, det var en kongelig ordre, som alle kongelige virksomheder havde værsgo og ret sig efter. Så i det, at kongen bestemmer over domstolene, kan vi også se i grundloven. Grundlovens paragraf 12, hvis vi læser den rigtigt fra start, så står der, at kongen er rigets øverste myndighed over alle rigets anliggender. Og domstolen er altså også et anliggende for riget, så derfor har kongen selvfølgelig også magten der. Ja, det er sørme trist, så er der slet ikke nogen deling af magten. Og det er også en af grundene til, at jeg ligger og kører rundt her og holder de her taler. Men allermest også fordi jeg for et halvt år siden fandt ud af, at den danske lov, den gælder endnu. Den er fra 1683, helt tilbage fra dengang vi havde hekseafbrændinger. Og der står der, at kongen ansatte præsterne, der jo var dem, der dømte de stakkels kvinder til bålet. Men der står også, at kongen kan have interesser i retssagerne. Og det man skal huske på, det er, at loven gælder endnu. Og det kan man se inde på retsinformation.dk. Men man kan også se det på en anden måde. For grundlovens paragraf 13, den siger, at kongen er ansvarsfri. Der står ikke noget om, at prinser og prinsesser også er det. Men den danske lov, den siger, at hvis prinser og prinsesser laver noget, de ikke skulle, jamen så er det kongen, der skal være dommer. Og dermed så kan vi altså se, at loven den håndhæves nøjagtigt, som den er skrevet. Og det gør grundloven faktisk også. Det er derfor, at Mette Frederiksen ikke kan komme for en domstol. For Mette Frederiksen har overholdt grundlovens paragraf 12, da hun adlød dronningen, hvorimod dronningen har brudt grundloven og bliver nødt til derfor som konsekvens af det at tage konsekvensen af paragraf 8, der siger, at så er betingelsen for at være konge ikke længere opfyldt. Det er rigtig trist, hvis vi går rundt og tror, at man skal bytte ordene ud i grundloven til nogle andre end det, der står der. For det kan vi jo se, at systemet ikke gør. Tænk engang, hvis børn og børnebørn skal vokse op i et royalt diktatur, fordi vi tror, at man skal læse konge, som om der står statsminister. Det vil da være trist. Og en af de store grunde til, at jeg også kører rundt her, det er selvfølgelig et ønske om, at vi afskaffet den danske lov fra 1683, og at vi kan få ændret grundloven, sådan som vi almindelige mennesker også kan få nogle rettigheder, og ikke bare som nu, hvor vi faktisk har de samme rettigheder, som minkavlerne havde under corona, hvilket absolut ikke er tilfredsstillende. Og det var sådan set de ord, jeg havde, og så siger jeg tak til dem, der lyttede.